Hej Claus. Yes. Jeg skal starte med lige at præsentere det her billede, vi har at gøre med. Billedet ses her, og det er lavet af Edward Munch og er fra år 1913 til år 1915 cirka. Hvad kan vi se her på billedet? Jo, umiddelbart så kan jeg se en gade i en by, hvor der kommer en masse mennesker gående. Ja, det er sådan set det, jeg umiddelbart kan se. Der er tale om et portræt af en gruppe mennesker, eller en folkegruppe. Vi kan også kalde det for en bestemt samfundsklasse, som det i det her tilfælde nok er. Så har jeg lidt om kompositionen. Jeg bliver spurgt ind til linjer, rum, bevægelse, perspektiv, beskæringer og det gyldne snit. Vi kan starte lige at se på, om der er nogle linjer. Og der synes jeg, at jeg kan se... Der synes jeg, at jeg kan se nogle linjer her langs fortovskanten, som flugter lidt med menneskerne her, og igen langs fortovskanten her, som flugter lidt med menneskerne her. Og muren, der går nedad her, og ligesom indhegner den her gruppe mennesker. Ja, bevægelse, perspektiv, det må jeg jo sige, at det er taget lige på. Menneskerne ser hverken overdrevet små ud, som om det var taget fra fugleperspektiv, og de ser heller ikke overdrevet store ud, som om det var taget fra frøperspektiv. Så det er taget, perspektivet her, det er portræt. Og er der noget med det gyldne snit, og der har jeg så simpelthen taget en skabelon fra nettet, kan vi se her, med det gyldne snit, og simpelthen prøvet at benytte mig af den på vores maleri her. Har jeg tegnet stregerne ind og markeret der, hvor jeg mener, der er de to gyldne snit her. Og det passer meget godt her med manden, der står her, som han er i fokus ved snittet her, og manden, der kommer gående her, er i fokus ved snittet her. Det har jeg egentlig ikke så meget mere at sige til. Farver. Kontrasthed, mæthed, kulde, varme, rene, brækkede. Ja, der har jeg skrevet, at det er brækkede, kolde farver, fordi jeg synes ikke, at det er klare farver. Det er sådan lidt udtværet over det hele. Og kontrasten, den synes jeg sker her ved muren, hvor at vi har en lys farve, kontra den her gruppe mennesker her, som er illustreret med meget mørke farver. Og det synes jeg giver et kontrast, også i forhold til himlen og til resten af baggrunden med byen her. Ja. Og jeg vil sige, det er kolde farver. Det er kolde farver. Nu vil jeg ikke lige komme i dybden og fortolke det, men de mørke farver her, det giver en vis form for kulde. Det ser umiddelbart ud som om, at det godt kunne være lidt halvkoldt efterår på vej mod vinter, også på beklædningen. Lyssætning i billedet. Den er kold og mørk. Det er ikke et overdrevet lysbillede. Det er ikke som man ser et eller andet billede af en engel eller noget af den stil. Videre til hvilken teknik der er brugt, og hvilke materialer der er brugt. Jamen det var, som du så fint selv sagde, Claus, et oliemaleri. Så vi kan jo så regne ud af, at det materiale der er brugt, det er olie til at farve det, male det her maleri, tvær farverne ud. Ja. Videre til indholdet. Ja, hvad fortsætter billedet? Ja, jamen det har jeg jo sådan set taget nogle noter til, men det vil jeg forklare mig ud af her. Billedet det forestiller jo, som der også bliver appelleret til titlen, hjemvendende arbejdere. Det forestiller jo et billede, hvor man ser en gruppe mennesker, en gruppe arbejdere, som er hjemvendende, om de er på vej hjem, eller om de er på vej til job, vendt hjem fra noget andet, eller hvad man kan sige, det vides ikke. Og handlingen i billedet igen, ja, altså, jeg kan jo springe lidt op til det her med
med komposition, om der er noget bevægelse. Og grundet at det er lavet sådan lidt, ja, grundet det er lavet, at det er et oliemaleri, så vil jeg sige, at umiddelbart skaber det lidt noget bevægelse her. Som om at folk de går op imod mig her. Øhm, så ja, handlingen i billedet. Ja, en gruppe hjemvendende arbejdere. Øhm, Stemningen i billedet. Igen kold, en smule deprimerende. Det giver et indtryk af, at det var en lidt hård tid for de her arbejdere. Ja, hvad kan jeg sige? Det indtryk, jeg får, når jeg kigger på billedet. Og udtrykkes der nogle følelser. Kropssprog, lukket åben kropssprog. Det vil jeg sige er åben kropssprog. Jeg kan ikke se nogen mennesker med armene på kors eller noget. De ser rimelig åbne og modtagelige ud, de her mennesker. Som de er klar på at høre, hvad der skal ske, eller noget af den stil. Ansigtsmimik, glæde, sorg, humoristisk. Det er lidt svært at tyde, men det ser ikke ud som om der kommer mange smil frem. Ham der, han ser lidt sur ud, og de ser lidt kolde og ligeglade ud, eller hvad man kan sige, at resten af dem menneskerne her, dem kan man jo ikke rigtig se ansigtet på. Så ja, jeg vil da helt klart sige, at der bliver udtrykt nogle følelser, som går i retning mod en lidt kold verden, en lidt kold tid, fattig tid måske. Symboler i form af farver, objekter osv. Ikke umiddelbart, af hvad jeg kan se. Ja, så skulle det være farvesymbolik jo. Og det mørke godt kan eller i mange tilfælde symbolisere noget dystert. Han ser jo rimelig dyster ud, ham der står her. Og ellers så er der jo lidt blåt, men det vil jeg, kunne jeg nok ikke forestille mig har den traditionelle symbolik for blå, at den gælder her. Hvad betyder det, du ser i billedet med udgangspunkt i din kulturelle baggrundsviden? Jamen det her, det er jo den her rigtige arbejderklasse, vi har at gøre med her. Den tid, hvor at arbejderne var meget lavt lønnede, fabriksarbejdere, er det jo nok det, vi vil kalde i dag, eller arbejder det jo vel både håndværkere og så videre, som i dag nok er lidt mere ligestillet med andre jobs, end det var dengang, kunne jeg forestille mig. Det var lidt delt op i to. Der var den høje klasse, og så var der den her arbejderklasse, kunne jeg forestille mig. Ja. Har maleteknikken en virkning i indholdet? Jamen det har det helt sikkert, fordi det bliver meget mere sløret og utydeligt og uklart. Ja, det giver mere sløret helhedsfornemmelse af maleriet her, at det er lavet med olie. Ja. Og igen, hvordan virker de bestemte former og farver? Det har jeg jo været inde på. Ja, det virker lidt koldt, ja. Budskab. Hvilken effekt tror du afsenderen har tænkt billedet vil have på modtageren? Jamen, det skal vel påvirke modtageren på den måde, at man skal kunne sætte sig lidt ind i den her tid, som arbejderne levede under. De ser jo ikke rige ud, det er jo ganske normal påklædning for at kunne holde varmen. Ja. Ja, jeg ved ikke om jeg har så meget mere, Claus. Du må endelig komme med nogle spørgsmål, kommentarer, og så skal jeg prøve at svare på det bedst muligt. Ja, godnat.